Istedgade er et sted for sig selv. Vejen er fyldt med prostituerede, pornobutikker, stofmisbrugere, kriminelle og hjemløse. Men gennem de senere år har Istedgade symboliseret udviklingen på Vesterbro. Der har været en massiv tilflytning til bydelen, der har betydet, at de kriminelle og fattige lever i dag side om side sammen med de fancy, veluddannede og smarte hipster. Vi har taget forbi mændenes hjem for at blive klogere på, hvordan livet er for dem, der er knap så velhavende og socialt udsat. Er du klar? Har du gået i folkeskole? Ja. Og hvad med gymnasiet? Det tog jeg på HF, en enkelt fag inde på Nævigheden, der inde i mit by. Ja. Og hvad er efter HF? Der blev jeg uddannet IT-teknolog, og så blev jeg uddannet kok. Nej. Hvad med arbejde? Hvad for en slags arbejde har du haft gennem både uddannelse og efter? Jeg har været ansat som IT, lad os kalde IT-pedel hos Twin Sales. Ja. Og så har jeg blevet udlært kok inden for snapstinget inden for Christiansborg. Ja. Og hvad er det, du sådan specifikt laver nu? Nu sælger jeg aviser, fordi jeg er blevet hjemløs på grund af, at jeg har mistet min lejlighed. Jeg har lyst til at give min ekskæreste skyld, fordi jeg har købt lejligheden, fordi jeg havde en god løn. Vi har været sammen 3 år på det tidspunkt, men hun valgte at skride en måned efter at flytte sammen. Og så er jeg måske lidt økonomisk dumt, jeg blev ved med at holde fast i lejligheden. Og nu skylder jeg 900.000, fordi jeg røg på tvang. Ja. Så jeg er på det. Ja. Hvad med stoffer? Har du nogensinde prøvet det? Ja. Ja, hvad for noget? Nærmere spørger, hvad jeg ikke har brugt. Okay, så bare nævn sådan, hvilket stof du så har brugt mest. Kokain. Hvor gammel var du, da du første gang tog stoffer? 15? Og hvad var det? Hvis hash tæller med, så var det hash, men det er helt startet, da jeg passer på. Også hårde stoffer, da du var 15? Ja. Hvad gjorde ligesom, at du begyndte? Hvad var omstændighederne? Det var bare ganske almindeligt i min vennekreds dengang. Ja. Så gør det starte med nytårsaften, ikke? Og så fortsatte det faktisk i mange år. Jeg er 33 nu. Men det fortsatte sådan indtil jeg var... Lad os sige... Nej, det fortsatte indtil jeg var 30 faktisk. Med at det kun var nytårsaften og specielle lejligheder. Så jeg mistede min lejlighed. Min kæreste gik fra mig, og jeg røg på gaden. Og så blev det sådan hverdagsting. Okay. Og hvad med nu? Så er du stoffri nu? Nej, absolut ikke. Nej, det tager du stadig, så? Jeg tager benzodiazepin, jeg tager morfin, og jeg tager kokain. Og hvor mange gange om ugen, måneden, hvor ofte? Hver dag. Og hvordan får du fat på det? Jeg tager morfin og benzodiazepin for at min hjemme misbrugscenter. Ja. Og kokain kan jo være hulig der. Ja. Og tager du på sikre steder, eller? Ja, der er altid en, hvor der overgår. Okay. Og hvad med kanyler og sådan noget? Jeg stikker aldrig. Du stikker aldrig? Jeg er en af de der junkier, som kun snipper. Så du er meget hygiejnisk omkring det? Det er sgu ikke så meget, hygiejne. Det er mere, fordi jeg ikke har lyst til at stikke mig selv, fordi at jeg har set alle andre blive meget mere afhængige, end jeg er, når de stikker. Yes. Så derfor så holder jeg mig lidt klog, det ved jeg ikke, men jeg holder mig til at stikke. Hvor mange penge bruger du cirka om måneden på det? Nej, anslået. 20.000? Mm. Og hvor får du de penge fra? Jeg sælger aviser, og så er jeg 20.000. Ja. Hvad med, for fremtiden? Hvor meget var dit gæld på? 900.000? Ja, cirka. Hvad er dine planer for at kunne afvikle den? Jeg skal jeg købe til en lejlighed igennem kommunen. For et fast sted at bo, så er min plan faktisk at starte mit eget IT-firma. Jeg har allerede skrevet forretningsplaner og helt kvalitet, så jeg skal bare have et kapitalindskud for at starte op. Ja. På mellem 10 og 15.000, så er jeg klar til at... Og det lyder faktisk meget interessant. Hvad går du ud på det IT-firma? Jeg har ikke lyst til at fortælle hele mine forretningsidéer, men det går ud på, at jeg vil gerne få folk til at indse, at de kan spare rigtig mange penge i strøm ved at skifte til en anden slags kontor. Ja. Okay, det er meget. Hvis du nu så, vi har en folkeskole derovre, Gasværksvej,
der går nogle unge elever, hvis du nu så noget af dem begynde på... Jeg kan ikke stå hjemme, hvis jeg spørger mig. Prøv lige vent, Gamrej. Han spørger mig lige om nogle ting i et interview her. Tak. Ja, vi ses. Okay, hvad hedder det? Hvis det nu var, at du så nogle af de her unge på Gasværksvej eksperimentere med stoffer, det er cirka 14-15 år. Hvad vil du så sige til dem? Jeg vil sige, hold op, hvad fanden vil jeg have? Ja. Det er jo det dummeste idé, vi er så unge. I fatter for det første ikke noget endnu omkring livet. Fordi I bor derhjemme, og I får alting serveret. Og for det andet, så bliver man afhængig. Ja. Og det gør man bare. Hvis vi, nu siger, at de her elever, de er cirka 10 år ældre, men aldrig har prøvet stoffer før, hvad vil du så sige til dem? Altså en 23-årig? Ja, cirka. Det vil jeg ikke blande af. Det vil du ikke blande af. Det vil være helt ligeglad med. Nej, jeg vil da ikke være ligeglad, absolut ikke ligeglad, men jeg mener, at når man er 23, så er man, gammel nok til at træffe sin egen valg. Og vurdere situationer, om det er rationelt eller urationelt. Okay, interessant. Hvis vi nu går tilbage til folkeskolen, og du ser de her unge, lad os bare sige, de er 13 år gamle, ryge eller drikke alkohol. Det er totalt imod, at børn gør. Det er helt imod. Og så, snart, lad os sige, det er blevet modne 18 år, så er det deres egen beslutning. Ja, basically. Ja. Selv rygning, altså, det kan man jo ikke rigtig stoppe for, fordi i kraft af den årlige, det er også noget, det er farligt. Ja. Jeg har flere, der dør med alkohol om morgenen, end der dør stoffer. Så det er så nemt. Ja, så alkohol, der må du helt klart sige, at det skal de ikke drikke. Det det. De skal ikke få tendens til at gøre det alene. Nej. Altså, man må godt tage sig et glas vin til et bryllup eller whatever, men jeg var med at gøre det til en weekendting. Måske en gang om måneden, ja. Tag en bytur, og så hold til de der 8 genstande, eller meget med om at drikke på en aften. Tusind tak skal du have. Okay. Bare film, mens vi går. Det er helt fint. Kom. Ja. Det er jo sindssygt, at den anden interviewer, den anden hjemløse, han kan være så rationel, og han kan være så klog, og han kan være så selvreflekterende over sit eget liv, og så alligevel har taget sådan nogle beslutninger, og så alligevel kunne stå i den situation, som han selv. Han kan samtidig også alligevel erkende, hvilke fejl der er, han har gjort. Og så, altså, han har virkelig en dybde, som normalt ikke vil se hjemme, hvis vi interviewede lige og lige før. Og det var slet ikke det samme. Der var en kæmpe forskel på dem. Og det er vildt, hvor forskellige de kan være.